Jeg har mere end 15 års erfaring med wellness og behandling, og jeg holder mig altid opdateret med, hvad der rører sig inden for mit felt. Jeg er registreret og godkendt alternativ behandler med en såkaldt RAB-godkendelse. Det betyder, at du har mulighed for at få behandlinger hos mig gennem din sundhedsforsikring, og desuden yder Sygesikringen Danmark tilskud til akupunktur. Myorefleksterapi er en muskelafslappende behandling, som er helt ny i Danmark. Den er særlig effektiv til behandling af sportsskader, især i kombination med akupunktur. Jeg tilbyder flere behandlinger, blandt andet postologi, som er en kropstilretning. Mine mange års erfaring har givet mig flere forskellige tilgange til akupunktur og myorefleksterapi, så du får den helt rette behandling, der passer lige nøjagtigt til dig. Hos Thyregod Wellness er alle aldersgrupper velkommen, og jeg behandler alle fra 0 til 100 år. For eksempel behandler jeg de mindste, hvis de døjer med kolik eller mellemørebetændelse. Ring og aftal en tid, hvis du har brug for behandling med stor effekt på lidelser som hovedpine, hold i nakken og ryggen, fibersprængninger eller andet. Se mere på hjemmesiden thyregod-wellness.dk, hvor du også kan booke en tid online. Jeg glæder mig til at hjælpe dig.